Hej. Nu er vi ude at lave nogle fodboldmål. Jeg skulle lige finde det, ja. Og vi har 10, og så laver vi de 10 bedste. Så. Hej. Okay, før vi går i gang, har vi en lille startinfo. Det er, hvor målet går til, for vi har ikke et rigtigt fodboldmål. Det er sådan her fra huset af. Helt herhen til. Det kanten her af rutsjebanen. Så jeg tror, Martin han gerne vil starte. Jeg er klar. Der havde vi Martin med det første mål. Så det vil sige nummer 10, det dårligste. Det var sgu ret godt mål. Men det var nummer 2, og nu skal vi gå til nummer 3. Kom med det! Du henter fandme selv bold! Hvordan fanden står man det her? Hent den nu for helvede! Helvede! Han snød. Sådan. Han snød. Det er ikke sjovt. Men det var i hvert fald nummer 3. Vi er nødt til nummer 4. Helvede. Mine baller. Skiller konge. What? Get wrecked, motherfucker. Skiderik. Nej, det her mål lugter af sejr. Ligesom min mors blomster. Goal! Bold! Kom du noget til? Hallo? Lever du? Hvor fanden er du? Kom ud, så jeg kan give dig hjertemassage. Hop, der ligger en bold mere. Ej for helvede. Okay. Fucking goal. Det talte ikke, altså det var bare sådan lidt for sjov. Ligesom Martin. Misset! Ja, det var måske en god idé at tage sko på. Nu skal du se, hvor nemt det er at sparke Martin over fødderne ned i en bold. Nu skal han dø. Ej, så ramte den ikke! Ups, fuck! Tre, du en. Hej, jeg siger bare lige, jeg er meget ked af det, fordi han lige brændte på det her mål. Så nu har jeg sådan en lille trøstegave til ham. Er I klar? Altså, jeg hælder sådan lidt chips i hovedet på mig selv. Fuck, det er klart. Ja, det er fint. Og så kan du lige farvel og subscribe. Farvel. Og husk at subscribe. Og abonnere og alt det der andet, som man nu kan.